Hold da op, jeg skal lige huske at sige, at det kan ikke anbefales det her. Man kan redde sig lidt fra køl, så sådan rette rundt uden bukser på. Anders, det her, det er jo drengestreger. Kunne du finde på at gøre sådan noget her? Ej, jeg synes, det er så væmmeligt. Jeg havde troet, at han havde stukket ind en anden vej. Det derfor, men, men altså, jeg synes stadig, det er rask gjort, det der. Okay, men du har ikke lavet noget lignende? Nej, jeg har heller ikke behov for at prøve at toppe den der, synes jeg. Den... Ej. Okay, du har simpelthen aldrig lavet drengestreger? Jo, det har jeg. Hvad har du lavet? Jamen altså, drengestreger er noget lidt andet. Jeg er på Slund, det var sådan noget med at ringe på døren. Det var vores udgave af dørfri. Så ringer vi på, ikke? Og så nogen åbner, så smadrer dem. Okay, det lyder utrolig morsomt. Nå, Anders, vi skal simpelthen til noget nu. Vi skal møde mit andet talent. Det er mit båndafvikler Tobe, som godt kan lide at afprøve grænser for, hvad den menneskelige krop den kan holde til. Vi skal til ugens klip med Tobe. Prøv at se mere her. Her er det Tobe med ugens klip. Det her skal være vidner til, er intet mindre en ugens klip. Det skal ske nu, alle. Jeg skal ned i en kasse. Lyd tæt, vand tæt, støj tæt. Meget tæt. Og forsejlet. Jeg skal ned i den. Jeg skal bryde ud af den. Uden hjælpemidler. Jeg skælver, jeg gyser, mit ben sover. Tilbage til Lonnie. Og der er også faktisk lidt. Mine damer og herrer, nu er det simpelthen blevet tid til publikumsrunden, og det er her, man kan få lov til at stille Anders Matthesen et spørgsmål. Og du sidder nærmest og roer og skriger her. Hvad kunne du godt tænke dig at spørge? Jeg vil bare lige høre om, tager du meget ud at rejse, og hvor kan du bedst lige at rejse hen? Ja, jeg tror, det er manden her, prøver at sige, det er. Anders, har du et ferieparadis, hvor du tager hen og holder kokepartis og dyrker fri sex med dine venner? Nej, det har jeg ikke. Nej, det var også noget mærke med at spørge om, synes jeg. Ja. Og så er der en her, du vil gerne spørge om noget. Har du nogensinde været bange for at vågne op til en dårlig anmeldelse efter en premiere? Ja, jeg tror, det hun prøver at sige her, det er, at hvad vil din allerførste tanke være, hvis du vågnede op sammen med Lonnie Star efter en premiere? Jeg vil frygte, at jeg har fået over en stjerne, i hvert fald. Eller under, eller... Vi skal hurtigt videre. Jeg blander spørgsmålet sammen. Jeg bliver forvirret. Nå, Anders, nu er det jo dig, der har stået for skuddet hele programmet. Og jeg er sikker på, at du sidder på pinde, og vil rigtig gerne spørge mig om et spørgsmål. Ja. Ja, hvad vil du gerne spørge om? Jeg kunne da spørge, hvor har du købt dit pæne sko? Ja, prøv at spørge noget andet. Okay. Hvor har du købt din pæne kjole? Ikke det. Prøv at spørge noget andet. Okay. Prøv at spørge, hvilke kendte jeg omgås? Hvilke kendte omgås ja. Du? Åh, jamen altså, det er jo alt lige fra, jeg ved snart ikke. Det er jo alt lige fra Birthe Rønne Hornbæk til, folk, der ikke har noget at lave mere. Jamen altså, jeg ved snart ikke. Altså, you name it. Vanish er der også noget. Ah. Nå. Men som sagt, you name it. Hvem tror du, jeg omgås? Jamen, sådan en... En rap-kalæsje som dig. Ja. Du omgås jo nok... jeg ved det sgu ikke. Shubidua? Ja, hende kender jeg ikke. Nej. De kender du Claus Pag? Ja, det gør jeg da. Ja, han er altså ikke personligt, men... Han er jo utrolig gode venner med. Er det rigtigt? Ja, det er du ikke, hvad? Jeg kender ikke. Nej, der er nogen, der kan. Nå, Anders, vi skal til at lege igen, fordi... Ja, det skal vi nemlig. Jo. Og det er, fordi jeg er rigtig god til at imitere. Og så vil jeg rigtig gerne vide, hvor god er du til at gætte det. Vi skal nemlig til at lege. Kan du gætte, hvem jeg er?
Kender du den lege også? Ja, det eller det ved jeg ikke. Det ja, tror det er nærmest, jeg. Heller... hvor du skal gætte, hvem jeg er. Ja, det ja. Ja. Og kan du gætte, hvem jeg er? Og det er simpelthen, nu går jeg i gang. Jeg starter med at gøre sådan her. Sådan, så lige har positionen, så siger jeg, hov, hvad laver den elefant der, du? Du er vel, Nelly Jane. Skal bare give dig god tid, Anders. Jeg har gættet. Hvad har du gættet for? Hende der cirkus, John, hvad hedder Nelly Jane? Nej, det er ikke rigtigt. Nelly Benny, nej, det får en til. Det skal heller ikke være for nemt, så siger jeg, man sover ikke særlig godt i sådan en træ her. Er det en, et... Hvis jeg gør sådan. En giraf? Nej, vi prøver en gang til. Det er et menneske, Anders. Det er et menneske? Ja. Vi prøver en gang til, så siger vi, hold da op og sidder man dårligt i sådan en badekar her. Det ved jeg ikke. Jeg kan rigtig godt lide BS. Henrik Brun? Hold da op, og jeg hedder Huber. Buber! Det er rigtigt, mine damer og herrer. Hold op. Det synes jeg, det gjorde godt. Hvor fanden kom elefanten fra? Buber har en kamel, der hedder Johanna. Han skulle da ikke nogen elefant. Jeg tror, det er et forkert program. Falsk ledetråd. Nej, det er et forkert program, du har set, Anders. Det har simpelthen været en oplevelse at have dig herinde. Ja, det har været tak. Fantastisk. Det har været dejligt. Ja, og jeg kan jo godt lide brunch, så jeg synes lige, vi skal finde ud af det der. Ja, men ja. Jeg skal nok flække noget brunch sammen til dig, hvis det ja, er. Ja, flække. Okay. Ja, hvad det sådan betyder, så glæder jeg mig enormt meget til det. Ja. Inden jeg synger en afskedssang, fordi sådan en har jeg nemlig ærmet ja. Til dig, så vil jeg gerne have lov til at sige tak til publikum, tak til serien, ja. Tak til Anders. Det er meget følelsesmæssig sang, er du klar, Anders? Ja, det er. Og det er godt. Jeg glæder mig. Vi har grædt, og vi har grint. Vi har haft det virkelig, virkelig, virkelig fint. Anders, du er en god Madison. Så vil jeg godt skulle tænke mig at have som ven. Nogle gange har du krøller, men nogle gange har du også kasse hår. Den her guitar gør lidt naller i mit lov. Anders, hvis din far var en Miss Madison, så havde du været en kattesøn. Når jeg sidder og nyder brunch på din sofa, og jeg spørger, hvad det er, jeg sidder på, så kan du, Madison, sige, ja, det er en høn. Anders Madison, du drikker både te og kaffe, men marmelade og cocktailpølser og ost og noget andet kan jeg godt skaffe. La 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 la.